Hej. Må vi få 2 tuber? Ja. Den er sød, så hvad var det? Tak skal du have. Ja, skål. Skål. Skål med det. Jeg har så mødt en pige her forleden. Ja, sådan virkelig pæn. Så når samtidig helt nede på jorden. Sådan lige min type, altså. Det var sgu da godt. Virkelig dejligt. Hun lyder sgu meget sød. Ja. Jeg mødte en pige her forleden. Lystår, blå øjne. Bare ser skide godt ud. Lige en type for mig. Jeg har altid interesseret mig for de der lyshår, blå øjne. Jeg tror faktisk, jeg har et billede af hende et eller andet sted. Det vil jeg da gerne se. Du ser. Det ser sgu da meget godt ud. Det er Karoline. Det er sgu da løgn. Det billede har jeg da også. Fuldstændig samme billede. Det kan ikke passe. Nej, det kan ikke passe. Jo, prøv at se. Irish coffee. Det kan sgu ikke passe. Den samme pige? Nej, det kan ikke passe. Jeg fandt hende først, så vil jeg sige. Jeg tror, ved du hvor hun bor? Jeg ved hvor hun bor, der skrev hun til mig den anden dag. Okay, super. Så er planen, så tager vi hjem til hende, så bliver vi nødt til at få det her afklaret. Fordi der er altså ikke noget vigtigere end vores venskab. Nej, det er der simpelthen ikke. Altså, bros before hose, ikke? Ja, præcis. Så skal vi bare komme afsted? Ja. Du banker. Nej. Kan du ikke bare banke? Jeg ved ikke, jeg gider sgu ikke rigtigt. Nej, kan du ikke banke? Ja, jeg synes det er så akavet. Bare bank. Jeg banker, og du holder kæft. Hej. Hej. Er Karoline hjemme? Nej, hun er begyndt at spise. Ved du hvor henne? Ja, på Café Mi. Café Mi? Ja. Okay, jamen... Det ved jeg godt, hvor ligger. Så skal vi se der, så er det der, vi skal hen, ikke? Jo. Nej, der skal du give det i katten, når det er sin telefon. Ja, det gør vi. Det prøver vi. Men undskyld for stivelsen. Tak. Hej. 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 Sæt jer ned. Andreas. Må jeg ikke lige komme ud og komme lige om 2 sekunder? Jo, sikkert. Nå, men det her, det er jo en lille smule underligt, så... Hvor kender du Karoline fra? Vi dater. Dater I? Ja. Hvor lang tid har I gjort det? I 3 uger. 3 uger. Er det sådan noget seriøst noget? Det tror jeg. Men, Sylvester og jeg, vi har fået nogle lidt mærkelige billeder fra hende. Prøv at se her. Ja, prøv at se her. Dreng. det har jeg også fået. Det der er lidt underligt ved det hele, ikke? Altså, men apropos Karoline, hvor hun så egentlig henne? Hvor blev hun jo i dag? Skulle I komme til toilettet? Jo, så men skal vi så ikke stemme på finde eller sådan noget? Skal vi prøve at finde det? Tage hjem til eller sådan noget? Lad os finde det. Ja. Lad os starte. Så er vi her igen. Ja. Du banker på. Du banker på, ikke? Du banker på. Nej, du banker på. Gutter, jeg banker.
Nu er vi her igen. Jamen, det? Jamen, er Karoline her? Nej, jeg tror, hun spiser. Nej. Godt I er. Jeg har lige brug for jeres hjælp. Kom ind. Hvad er det, vi skal? Prøv lige at komme her. Prøv at se. Ja, for helvede.